Hvordan har du det? Jeg har det fint. Det har været lort over, hva'? Ja. Jeg fatter ikke, hvorfor du ikke tager resten af din sygeorlov. Tag dig et halvt år til. Få lidt luft under vingerne. Nå, det er fint. Nej, jeg har faktisk godt med at komme tilbage. Tager du stadig den nervemedicin? Kun til fester. Altså, jeg har taget de 3 måneder fri af skaller. Jeg har taget alle jeres tests. Jeg har det fint. Jeg kan ikke sende dig tilbage til drabsafdelingen. Hvad? Karl, det kan jeg ikke. Og det ved du også godt. Der er ingen, der gider arbejde sammen med dig. Hardy Anker var sgu det eneste, der kunne holde dig ud. Og sådan som du har det nu, der vil det også være fuldstændig uansvarligt at give dig en drabsag, ikke? Hvad fanden snakker du om? Jeg har det fint. Sådan jeg har det fint. Nej, ja, sådan er det, Karl. Og det er altså ikke kun min beslutning. Hør nu her. Jeg har noget andet. Justitsministeriet har givet sådan lidt penge til at åbne en ny afdeling. Afdeling Q. Arbejdet består i at gennemlæse henlagte sager fra de sidste 20 år. Gennemgå dem for eventuelle fejl, og så sørge for, at de bliver kategoriseret. Så var tanken, at vi kunne lukke en sal eller 2 om ugen. Vil du have, jeg skal sidde og gennemlæse gamle henlagte sager fra de sidste 20 år? Fan, du brokker dig altid over de andres arbejde. Det må sgu lige være noget for dig. Hvor mange sager snakker vi om? Dem alle sammen. For de sidste 20 år. Det er 3 år bag et skrivebord. Du ved godt, jeg gør dig en tjeneste, ikke? Markus. Du får tilknyttet en assistent. Lars Bjørn har foreslået... Jeg skal ikke have noget assistent. Bare sig, hvor jeg skal være hen. K11. Nede i kælderen.